Så er det sejltur. Så er det sejltur, ja. Det er det. Vi skal på sejltur i Odense. Det skal vi. Det bliver da ret spændende. Ja, det sejler. Jeg ved i hvert fald, om det sejler ud til Zoologisk Have. Ja. Det er da ret spændende, det her. Jeg tror, der er to stop, ja, hvor man så kan stå af, og så kan man hoppe på igen. Ja. Men det er jo lidt køligt, det her. Så Rina har fået et lille tæppe, ja, til havnen. Så det bliver en lille tur. Og ja, som altid, velkommen. Ja, det bliver det sidste afsnit i vores Odenses lille udflugt her. Kan vi ikke kalde det? Der skal vi lige en tur ud og sejle her. Og så bagefter, så skal vi ud og besøge Banjoskridt. Det bliver rigtig spændende. Ja, det bliver spændende, ja. Den har vi hørt. Meget, ja. Så det, nu er det første sejltur. Ud så. Se lige, hvor hyggeligt det er, det her. Ja, når vi ikke har råd til den store lystjagt, så må vi jo gøre det på en anden måde, jo. Vi må nøjes med en tur på floden. Og det er også fint. Det er det. Små ravinder. Ej, det bliver hyggeligt, det her. Ja, den tager en lille time, ikke? Må ikke det, du sagde? Ja. Ja, ja. Det her, det må være nogle voldsomt dyre adresser her i Odense. Uha. Kan man have en lille båd liggende her? Men flot er det. Meget, meget, meget flot. Ja, det er meget flot. Det er lækkert. Næsten ligesom nede i Hamborg, ikke? Ja, det er det faktisk. Ja. Det minder også lidt om Hamborg. Det gør det da. Det er rigtig fint. Det er så hyggeligt, det her. Ja. Det er så hyggeligt. Det er hyggeligt. Der er vildt mange nogle hytter, der ligger her. Og så kan det ikke noget, der er lidt koldt. Nej, det går nok. Der er solen lidt skidt. Solen skidt er jo faktisk her. Ja. Så er vi nede omkring den zoologiske have. Er det kænguruen, der er det? Ja, det var faktisk det første sted, vi kom ind. Ja, det var det. Det var rigtig en god tur. Så kan man komme af her. Nå, så kan du stige af her. Ja, og så om sommeren, ja, der er der jo nogle flere afgange. Nå. Så kan du bare, ja, med den talent, man har, så kan, ja, du bare stege med, ja, retur. Cool. Så vender vi kajakken. Så vender vi kajakken. Ja, så vender vi om. Det var åbenbart inden station. Ja. Så sejler han tilbage. Ja, det er hyggeligt. Det er meget hyggeligt. Ja. Så er det bundgas. Kan du mærke solen? Ja. det var en kølig tur, men det var hyggeligt. Vi har været ude at sejle med Aladdin. Det har vi. Det står der lige der. Der står Aladdin. Og det var hyggeligt. En god tur. Det var vildt hyggeligt. Ja, det var det. Spændende. Det har været dejligt, det her. Igen det, plus 10 grader ekstra. Så havde, ja, det havde været fantastisk, jo. Fantastisk. Ja, det er det 6-7 grader nu, ikke? Ja. Max. Ja. Men det blæser jo lidt, jo, ikke? Ja. Det lufter godt. Nej, det blæser meget. Ja, men det var en god tur. Det var det. Så det kan vi godt anbefale. Helt sikkert. Ja, det var hyggeligt. Det var det. Igen nu, det, der er to stop, man kan støje. Ja. Og hoppe på igen. Ja, det var det, jo. Men vi skal videre. Det skal vi. Skal jeg ud og have noget godt at spise? Det skal vi. Ja. Så kom vi til dagens main event. Ja. Efter en dejlig sejltur ned i Odense, så er vi kommet til Banjos Grill herude på den anden side af Odense. Det er noget, vi har glædet os til længe, det her. Det bliver ret spændende. Jeg har faktisk lidt store forventninger. Har du det? Ja, det har jeg, fordi, ja, at vi har nogle af vores, hvad kalder, ja, vi dem? Ja, faste seere. Ja. Har foreslået det. Ja. En del, der har foreslået det. Og nu, når vi alligevel har lavet gode videoer herovre i Odense, så skal vi også prøve Banjos Grill. Det skal vi. Ja, det skal vi da. Og så har vi lige en lille hilsen her, fordi at Lukas Knudsen, du har jo skrevet ind til os en hel del gange, jo. Og så for noget tid siden, så skrev du, om ikke vi ville sende en hilsen til din veninde, Augusta. Så det gør vi. Ja. Det skal der også være plads til. Så Augusta. Hej Augusta. Tak fordi du kigger med. Ja. Det er rigtig hyggeligt. Og en god hilsen til dig. Og håber, du har en rigtig god dag.
Det håber vi. Nemlig. Og tak fordi du kigger med. Skal vi prøve at gå ind på Banyos? Ja, det synes jeg. Og høre, om vi i det hele taget må filme derinde. Det håber vi. Ja, det gør vi. Lad os gå indenfor. Ja. Så fik vi bestemt os. Og du gik for... Nej. Jeg hang i håndbremsen igen, fordi der er mange ting her, som jeg kunne tænke mig at prøve at smage. Men der er jo kun det plads, der er jo. Så så må vi være selektive. Hvad vil du enig med dig selv om, du skulle have? Jeg skal have deres ribbensteg og med sovsøg og kartofler. Nemlig. Ja. Og jeg tager en lille ribbensandwich og en pølse i smør med et brød til. Det gør jeg. Så kunne du altid få noget mere, hvis du kan spise med. Ja, det kan jeg nok ikke. Nej. Så vi er meget spændt på det. Det er vi. Store forventninger. Store forventninger, ja. Banyos. Du skal lige gå op og tage et billede af det der. Nå, jeg er skiltet. Ja, det, ja, det der, der er et skilt op, det skal vi altså lige have et shot af. Det skal vi. Der står der. Hellere rundt og glad end en aftensmad. Ja. Det er så ret sjovt. Men det er bare at give en gas, jo. Så er der forret. Det er der. En karl stikker i ledervest. Mm-hmm. Og to brød. Ja, det var fordi, det var lidt små. Nå, okay. Så sagde han, så fik jeg to brød. Nå, okay. Sådan til det. Det skal der også være plads til. Det skal der. Det er lang tid siden, jeg har prøvet sådan en her. Ja. Lægger lige kagerne herud. Den er nok varm. Ja, den er helt sikkert. Mm. Smager altså godt sådan en her. Nå. Det gør det. Bacon gør et eller andet. Må gerne smage? Nej. Men skål. Så kom der mad. Og jeg har jo fået forret, jo. Det var pølsen der, jo. Der er meget mad her. Men det ser godt ud. Det dufter godt. Tre store skiver nu. Og det er jo ribbenstang, jo, ikke? Så, det er ribbenstang, ja. Og kartofler, og surt, og det hele. Ja, ja. Og chips fik du endda. Ja. Er det godt? Den smager godt. Mm. Og jeg fik jo sådan en, ja, det var den lille af dem. Fordi nu har jeg jo fået forret, jo, så skal vi lige styre os lidt her, ikke? Hvad det ser god ud. Det gør den. Nå, vi er spændte. Det er den anden ende. Der er ikke plads til, at man kan lave noget her. Er der ikke det? Tallerkenen er fyldt godt ud. Ja, vi har jo høje forventninger, fordi der er så mange, der har anbefalet den. Det føles dejligt med. Ja. Hvad siger sovsen? Jeg tager den lige på en chips. Ja. God sovs. Mm. Ja. Dejligt. Og surt, den smager også godt. Det smager hjemmelavet. Ja. Jeg er spændt på flæskesværen. De ser altså rigtig crunchy ud. Ja, den kan du selv få lov til. Ja, men jeg har jo også herovre. Jo. Der har jeg også flæskesvær, jo. Ja, jeg glæder mig. Ja. Det gør jeg. Ja, sjovt. Vil du gerne filme lidt? Ja, ja. Jeg sidder fedt med min mad herovre. Ja, ja. Jamen, så gør vi det. Nå, skal jeg spise den med fingrene, eller skal jeg spise den med kniv og gaffel? Den er næsten lidt, hvis du spiser den med fingrene, eller ikke? Jo, det kan godt være. Jo, vi kan da prøve hvad. Du kan altid lave det op. Jeg kan altid lave det op, ja. Og jeg tænker på, at den store, den må være temmelig voldsom. God smag. Ja. God, det er en god streg, det her. Ja. Og godt smag. Det er der. Den er fin. Ja. Det smager godt. Det er langt siden, jeg har fået en reelt ribbestøjsandwich. Langt siden. Det er også meget få steder, man kan. Ja, jo, der er sådan en, man kan se. Ja. Det smager så godt, det er det. Det er bestemt ikke skudt ved siden af det her. Nu har du snart spist det, så nu skal jeg også i gang med at spise. Ja.
Men det ser godt ud, det du har fået der. Jamen det gør det også, der er meget mad. Ja, men det er jo også aftensmaden, jo ikke? 98 kroner. Hvor meget? 98 kroner. 98 kroner, ja. Det er jo ikke galt, jo. Det er det ikke. Der er meget her. Altså, ja, der er meget mad. Men det er jo vores aftensmad, inden vi damper hjem her til det sønderjyske. Overfor Odense, det har været en dejlig weekend. Det har været en rigtig god weekend. Vi har fået masser af god mad, og vi har fået lavet nogle videoer, og alt er gået som det skulle. Vi har været ude at sejle også, og været i ude på slottet derude også, ikke? Altså i Egeskov derude, ikke? Og været på familiebesøg også, der har vi også lige været her for ikke så lang tid siden. Det, der kommer vi lige fra. Da vi kørte ind på Odense, så kørte vi lige en tur ude mod Nyborg. Der har vi familie ude, så det må vi også lige ud sige dag til. Så det, jamen det var, jeg har en, virkelig en god weekend. Og tilfreds med hotellet, det var super godt. God morgenmad. Så vi får en del videoer ud af det her. Det har vi. Det er godt. Og vi er jo rigtig glade for alle jer, der kigger med, jo. Det er vi. Og kommer med alle de gode kommentarer og sådan noget. Det betyder rigtig meget for os. Det betyder meget, fordi det kan godt være svært, når man sidder og finder rundt på nettet og skal finde steder. Ja. At folk i ja. Foreslår noget, ja, netop. Mega betyder. Jamen det har rigtig meget betydning, ja. Og vi blev enige om på vej herude og sådan noget. Der er rigtig, rigtig mange, der har skrevet om Kings buffet oppe i Vejen. Så det blev enige om. Det skal vi prøve. Vi skal prøve Kings i Vejen. Vi er lige ved at kigge på det og sådan noget. Det ser rigtig godt ud. Så det kommer der lige videre af. Så vi damper en tur til Vejen. Og så laver vi en video derfra. Ja, vi har en del planlagt. Det har vi faktisk. Helt frem til slutningen af julen. Ja. Der er planlagt. Ja. Ja. Det er godt. Vi skal snart til at have nogle sponsorer på kanalen. Det skal vi have. Ja, det vil være fedt med nogle sponsorer. Ja, hvis I kender nogen, der vil sponsorere kanalen, så sig endelig til. Fordi det er jo ikke gratis det her, vi ligger og laver jo. Det er det. Men vi hygger os, og vi har det sjovt. Og det er det drejer sig om. Det er det. Ja, vi skal spise vores mad. Det skal vi. Vi kommer tilbage midtvejs, som vi plejer. Her fra Banjos Grill. I Odense. Hvad er vi? Er det en god sang? Nej, det må ikke bande. Det er så med en god sang. Nogle gange må man godt bande. Ej, vi skal passe på med at bande. Det kan YouTube ikke lide. Det er fyldt. Ja, jeg er også glad. Det smager dejligt. Jeg skal jo holde pause. Ja, jeg skal jo vente på dig, jo. Jeg spiser ikke så hurtigt. Nej, men du skal også tænke mig, jeg har jo snydt, jo. Jeg har fået forret. Ja, det er jo det. Ja, jeg har snydt. Ja, det har jeg. Rigtig god, den kurset. Tror du, den er hjemmelavet? Det er den. Ja, det kan da sagtens være. Den smager godt. Jeg har også ugurkslatte min her, jo. Mit trafikuheld her noget. Ja, hvad er der mere i? Jamen, der er rødkål, og der er salatmarinade i nu. Og det er jo lige nok det, der skal være i sådan en ribbenstegsalmenta. Det synes jeg. Det er helt perfekt. Ja, jeg må lave en ribbenstegsalmenta i går for. Men salatmarinaden, den gør det godt. Så vi er temmelig tilfredse. Vi er meget happy. Ja, vi er meget happy. Her er Banjos. Jeg skulle lige til at sige Banjos likørstue. Men det er det ikke. Det er Banjos grill. Og for den ældre del af der kigger med, vi har godt hos Banjos likørstue. Noget af det fedeste, der nogensinde har lavet fjernsyn til ungdom. Det er Banjos likørstue. Det er altså. Men vi kan jo prøve at høre. Særlig unge. Kender I Banjos likørstue? Ja. Skriv det ind i kommentarerne. Ja. Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Nå, vi skal videre. Nu skal vi. Nå. Jeg spiser bare for sjov. Spiser du for sjov simpelthen? Du kan ikke spise op. Det siger du. Det kommer jeg ikke til. Det kommer jeg ikke. Der var meget mad. Der var tre store døtter her. Jeg har spist op. Det har jeg. Det var godt. Jeg er glad for, at jeg ikke tog en stor, fordi det har ikke kunne lade sig gøre. Ikke når jeg har fået forhånd. Så kunne det ikke lade sig gøre. Så det er jeg glad for. Men du kan ikke spise op, men det er sådan, at det. Det er tegn på, at der var rigelig mad. Og det var der. Det var en helt skive tors. Ja. Den kommer med hjem. Tager du den med hjem? Ja, tager den med hjem, ja. Nej, den skal ikke gå til spil. Så kan den komme på et stykke rugbrød. Og det her smager også godt. Og så skal lige have sådan en lille strøg sennep på. Ej. Jo, det er godt. Rødkål.
Ja, rødkål er godt, ja. Jamen, det er det fint. Det var god mad, det her. Ja. Så har vi snart en lang tur foran os. Hjem til det sønderjyske. Halvanden times tid. Ja, halvanden time, så er vi hjemme. Så det er bare ikke så længe. Ah, kom. Man kan da kun blive glad over det syn her. Det kan man da. Oh, ja. Smukt. Det var jo aftensmaden på Banjos Grill i Odense. Vi har kørt faktisk fra ved Munkebo Havn, var det ikke det, der stod? Jo, det tror jeg. Ja. Og det var jo en madvideo sådan, på kraftig opfordring for mange, der kigger med. Ja. Og der er faktisk snart en del, der kigger med. Det er vi rigtig glade for. Det er vi meget glade for, ja. Vi er over 30.000 views på en måned nu. Det er jo helt vildt. Ja. Tænk, I gider kigge på os. Ja. Det er vi ret glade for. Vi synes, det er sjovt. Og vi hygger os med de her videoer her. Det gør vi. Så jo flere, der kigger med, jo bedre. Ja. Det er det. Og der er flere videoer på vej. Det er det. Vi har planlagt rigtig meget. Det har vi. Ja. Ja. Vi skal have det sjovt, jo. Ja. Det skal vi. Så sparer vi i hverdagen. Og så hygger vi os i weekenden. Det gør vi. Men tak for denne her gang. Og så ses vi i den næste video. Som også bliver ret sjovt. Det gør det. Ja. Og mere, der kan sige til det. Ha' det godt så længe, og pas godt på jer selv derude. Amen.